Ja, goddag alle sammen og velkommen til et gameplay med No More Room in Hell. Det bliver ikke en serie, men det er bare lige et random gameplay. Godt nok. Skal vi ikke se, om vi kan finde noget... for fanden. Skal vi ikke se, om vi kan finde noget at slå med? Fordi jeg har på fornemmelsen, at en hånd måske ikke er sådan vanvittigt effektiv. Dag alle sammen, og hvordan I sidder i dags spil. Ja, som Mikkel lige sagde, så spiller vi No More Room in Hell. Som jeg også har sagt før, men ja, jeg er med. Kan jeg sådan bygge med de her planker? Ja, du skal bruge en hammer. Men jeg har en hammer. Så jeg tror lige, jeg skal skrue lidt ned på det her spil. Men hey, don't waste your ammo, boy. We can easily kill those. Nej, kan den slå mig? Jeg blokker jo. Fuck sake. Au. Ej, nu bløder jeg. Hvad gør jeg, Mikkel? Jeg bløder. Det gør man ikke. Hvordan snakker du? Det kan godt være, at jeg bløder, Mikkel. Jeg er ved at blive infektet, jo. Det tror jeg æder med mig også. Ja, dræb mig, Mikkel. Dræb mig. Hvis jeg bliver til en zombie. Dræb mig. Dræb mig. Lad mig spille ammo. Jeg kan ikke... Okay, jeg skal have en bandage. Er der en bandage? Kan jeg ikke komme op? Fuck. Kan man ikke sådan skrive? Bandage, please. Hvordan taler du med? Can someone give me a bandage, please? I'm bleeding out, so I'll turn into a zombie and kill you all. Please, give me a bandage. Gud, det er hilarious. Yes, drenge og de damer, vi har desværre ikke fået nogen bandage endnu, og vi vandrer egentlig bare rundt, og jeg aner ikke, hvad der sker for det. Lad os gøre det. Jamen, det kan vi ikke. Jeg forbløder med Jana, skulle man dø. Og der er en gun. Fedt. Kan jeg tage den frem? Det mangler ammo. Okay. Release Stargate. Der er zombies. I get it. Jeg tabbede lige ud af spillet, fordi jeg er en ekstrem klon. Ej, Animate! Tak! Jeg skal virkelig have et eller andet. Nå ja, det er V. Ja, selvfølgelig. Kan man ikke tænde en flashlight? Okay. Au! Hvem er det, der skal løse på mig? Fuck sake! Ja, lige goddag. Eller velkommen igen. Hvad der skete var, at der var connection problems til den server, vi var på lige før. Så vi fandt en ny server. Og ja, lige nu venter vi bare på, at den her gut, han dør. Så vi ses, når vi kommer i live. Yes, som Mikkel sagde, I hørte det godt nok ikke, så har vi joined en ny survival map. Fordi at de andre var fucked, så er vi inde. Yes, det vi... Så yes, vi vil da se, om vi ikke kan finde nogle zombies. Ja, fuck, den bed mig. Jeg har fået AIDS nu. Okay, vi går i kamp mod zombie-horden. Dø. Fuck. Please dø. Nå, for fanden. Lort zombier. Har jeg ikke... der er en, der løber. Jeg kan ikke skyde heller. Fuck. Jeg løber. Shit, man, der er mange. Vinkel, kommer. Hvor er du henne? Jamen, kraftanstrengelse, der er mange jo. Ja. Jeg huggede lige en. Var der en mand, der døde? Stakkels ham. Kirk pistol. Hvorfor bruger han sin ammunition? Dumme Rian. Han bare kan hugge til. Fuck, den døde ikke af det! Fuck. Mikkel, hvis jeg ikke får noget hjælp, så bliver jeg lukket inde. Nej, jeg er i live. Mikkel, fuck! This is shitty game. Fucking hell. Nå boys, det var det for den her video. Det var en kort video. Men det var det.